Hej venner, stener lige lidt FIFA. I dag, der har jeg fuck, var det mærkeligt at solbriller på, når man spiller FIFA. Nå, i dag, der har jeg altså, jeg har faktisk været sammen med Mads og Andreas og El meget af tiden. Og lige her nu, de sidste par timer, der har jeg været sammen med Molly, min storesøster, Signe, min lillesøster og Niklas, min storesøsters ven. Ja, det har været rigtig hyggeligt. Jeg har haft I have a great time, yes. Så det er bare fjong. Jeg har lige lavet nogle små klip i dag sammen med Andreas og El og alt det der. Så dem har jeg lige tænkt mig at vise jer. Frederik, vi har slet ikke gættet, at du filmer. Bare lige info. Men... Hvad sender du op? Hvorfor er du lige sur? Fordi jeg... Du er nu bare Albert. Skal du være flabet? Dit mor spiser med mad i munden. Thank you, Jessica. Jeg er her i Elgiganten og inde i et lydtæt rum, som I kan se. Og der er noget musik her. Og så vil jeg lige prøve at skrue rigtig, rigtig godt op. Det er sgu da Minecraft, ikke også? Det er det sgu da nok ikke. Jeg tror så nok lige, det var Minecraft, ikke også, El? Det var så alt, hvad jeg havde for i dag. Hvis I har lyst til at se min seneste video, så kan I klikke lige... skal sige... Der, siger vi. Der kan I klikke. Lige op over fingeren, altså cirka lige her. Og så ser I min seneste video, som jeg har lavet sammen med... min store søster Molly og hendes ven og min lille søster. Godt. Hyg jer.